Jeg elsker, hvordan jeg sådan basically har uploadet i 10 dage eller sådan noget, og så den første video, jeg vil lave, det er en sponsoreret video. Kald mig den danske Road to Shore, I know. Anyways, boys and girls, velkommen tilbage til en video, jeg har Kraus FIFA-kanalen. Ja, det er netop en sponsoreret video, fordi denne video er betalt og sponsoreret af holdet.dk. Vi har tid at lave de her videoer her på kanalen, I kan se, vi inde på det her, hvor det handler om at stille et managerhold, og den her gang kører vi altså med et supermanagerhold her til foråret 2022. Det vil sige, det er Superligaen, vi skal stille et hold til. Og det er altid lidt, memes, når jeg gør det, fordi hvis der er en liga, jeg sådan har ingen forstand på, så er det Superligaen. Og problemet er så, at der er rigtig mange af mine seere derude, der har meget styr på Superligaen, så ja, det gør det bare. I kommer sikkert til at sidde derude og tænke, Kraus, du er en fucking idiot. Jeg ved det godt. I know, I'm sorry. Så ja, vi skal stille et hold her. Jeg skal prøve at give det et skud i hvert fald. Vi kan se, at vi har 50 millioner. Måden det egentlig går ud på, det er, at du har de 50 millioner til at vælge et fuldt hold af spillere. Du kan vælge alle spillere, der er i ligaen. Både målmand, midtbane, forsvar, angriber. Og så spiller du egentlig bare mod andre, hvor det handler om, at ja, du får point efter, hvordan spillerne klarer sig i virkeligheden, hvis I ikke var klar over det i forvejen, selvfølgelig. Så lad os egentlig bare hoppe sådan direkte ud i det, tænker jeg, og vi skal have valgt en keeper. Og vi kan se, man kan også se, man kan sortere efter popularitet, efter værdi og så videre. Der er klart flest, der har valgt ham her, Nikolaj Larsen fra Silkeborg, som også, det har også nok at gøre med, at han er så billig, som han rent faktisk er. Jeg tænker, at jeg går med en... Ja, hvem skal man tage her? Er det ikke bare sådan nemmest at gå med med Midtjylland? I guess. Det tror jeg sgu er det, vi gør. Jeg tror, vi tager Midtjyllands keeper, Olafsson her, som slog igennem. Og tror egentlig bare, vi hopper videre. Også vil FCK har tre keepers her, man kan vælge imellem, som er så dyre. Både Grylbust. Hvad hedder det? Ja, det må være Kalle Jonsson, det der, og så Grabater. Lidt vanvittigt. Vi skal egentlig have valgt en holdopstilling. Jeg tror faktisk egentlig, vi går med den her 3-4-3. Den kan jeg sgu egentlig godt lide. Måske 4-3-3. I don't know. Vi ser lige på det. Vi skal have valgt et forsvar i hvert fald, først og fremmest. Og Kevin Dix, synes jeg skulle lige så sige. Kevin Dix er først og fremmest mit klare første valg. Han er pissedygtig, og han er bak også ordentligt købet, så han får rigtig mange af de her gode offensive point også. Tænker vi tager ham i hvert fald. Hvem er ellers egentlig meget valgt? Åbenbart ham her. Simon Jensen fra Randers FC. Aldrig hørt om ham før. Han er meget billig. Så ham går vi med. Let's go. Vi tager ham. Bare fordi, at der er flest, der har valgt ham. Og han er også oven i købet, som jeg sagde, ret billig. Og så skal vi have en sidste. Og hvem skulle man tage? Måske en fra Midtjylland, tænker jeg. Dalsk. Nej, Svjetchenko. Er der mange, der har valgt, men han er bare dyr. Der er Vavro. Vend der tilbage til FCK. Kunne det ikke være sjovt egentlig? Kunne det ikke være sjovt at tage Vavro? Bare lige for altså på grund af historien og fortællingen. Ved du hvad? Jeg tror sgu, vi går med Vavro til at starte med. Vi kan altid ændre på det senere hen. Så har vi sat et forsvar og en målmand nu. Og igen, der er sikkert mange af jer, der sidder og skriger efter mig og tænker, Kraus, du er en kæmpe taber. I get it. Bare roligt. Jeg ved godt, at jeg ikke har en skid forstand på Superligaen. Det er det, der gør det sjovt, synes jeg i hvert fald. Det er det, at vitterligt, jeg vælger spillere ud fra, hvad jeg føler. Ikke noget med sådan år. Jeg tror, grundet min høje teknologiske analyse, at Max Meyer bliver god i Midtjylland. Altså, jeg sidder bare og tænker, Max Meyer, det er sgu da ham, der plejer at spille i Schalke. Fedt, ham smider vi ind. Altså, det er vitterligt det niveau, vi er på. Og jeg skulle dog lige til at sige, at der er en spiller, jeg gerne vil have ind på den midtbane, så er det faktisk netop Gustav Isaksen. Selvom han er lidt dyr, så lad os lidt det her med, skal vi, altså, vi har 31 mil til at finde, 7 spillere. Det er også mange penge. Jeg overvejer også en som Jens Stage måske er involveret i sindssygt mange mål. Luka Prip. Hvor mange af de mål han har scoret? Jeg kan lige se, jeg har statsen her, faktisk 7 mål har han scoret. Delt anden topscorer faktisk. Udover Ure, som så er skiftet væk nu, kan man sige. Så spørgsmålet er, om man skulle gå med. Bum bum, hvem tager vi? Lad os bare prøve at tage dem, vi har til at starte med, så kan vi altid lave om på det senere. Så vi tager Jens Stagers her, så er der virkelig også nogle billige nogen ind. Men lad os lige prøve at hoppe til angrebet først og fremmest i hvert fald. Junior Brumado er oplagt at tage, også delt anden topscore. Er det ikke bare ham, der er også ham her, Babacar. Den nye indkøb, de har vel egentlig en del nye indkøb i CK. De har også ham her, Akin Kunmi Amo. Nikolaj Jørgensen for den sags skyld. Jesus, det bliver faktisk spændt. Wagner Love, altså skud FIFA 13 legende. Der er egentlig utrolig mange spændende spillere her. Der er vi burde egentlig også. Skulle man tage en OB? Vi kan ikke have et hold uden at have en OB-spiller. Vel?
lad os lige hurtigt prøve at se, hvad OB har her på midtbanen, fordi jeg kunne måske godt overveje at tage en Saibi, bare for hyggens skyld. Bare for hyggens skyld. Jeg tror ikke lige, han kommer til at klare det sindssygt godt. Jeg tror ikke engang, OB kommer til at komme med i mesterskabsspillet igen. Så ja, men lad os, ved du hvad, lad os gå med Saibi. Så har vi så også, vi har kun 15 mil, så vi skal minimum ud og have fat i en spiller, der sådan bare er mega billig. Hvad med op til angrebet? Jebali, Baskim Kadri er måske et godt bud. Skal vi lige prøve at gå med Baskim Kadri først og fremmest? Så har vi 10,5 mil til 3 spillere. Og så går vi igen tilbage til angrebet her. Hvem kunne man tage? Niklas Helenius er et rigtig, rigtig godt bud også faktisk. Har gjort det godt for, sådan, gjort det fornuftigt for Silkeborg. Ja, Stephen O'Day kan jeg virkelig godt. Oh shit, der er også 50%, der har valgt ham. Holy fucking shit, det har jeg ikke engang set. Men det giver god mening, han er super dygtig. Og han er kun 5 mil. Skal vi tage ham? Vi tager ham sgu. Så har vi 5,5 mil til 2 spillere. Så igen er det nu, vi er ude i. Skulle man måske nedgradere et eller andet sted. Hvad hvis vi gør sådan her? Lige hurtigt. Se om der er noget cheap, man kan vælge. Der er ham her. Oliver Antman, det er rigtigt. Det kunne sgu være meget sjovt at tage ham. Vi har igen 5,5 til 2 spillere. Så jeg ved ikke, hvor smart det er. Der er mange, der har taget ham her. Koulibaly fra FC Nordsjælland. Okay. Til 2,5 mil. Hvis jeg tager ham, så har jeg 3 mil til en sidste angriber. Det er heller ikke så meget, kan man sige. Det er heller ikke så meget. Må max være hvad? 3 mil. Okay, så skal vi lidt ned i hvert fald. Mads Hansen? Nej. Der er ham her, Oliver Antman igen. Hvis vi nu tager ham, så kan vi få en 3 mil her i stedet for. Jeg har et eller andet sted, som hvad hvis vi nu skiller os af med Saibi i stedet for. For jeg skulle egentlig gerne have en lidt bedre angriber, end det vi har der. Så lad os måske tage Brumado. Og så har vi kun 3,5 mil til 2 spillere. Det kan vi så heller ikke lige få til at fungere, kan jeg faktisk godt se her. Den er sgu svær. Den er sgu svær, den her. Jeg tror, jeg har lavet den her i stedet for. Jeg tror sgu, jeg skifter Olafsson ud. Det er alligevel også 6,5 mil. Der er med Nikolaj Larsen her. Altså, han har 5 clean sheets i Superligaen. PT. Det er faktisk tredje flest. Han er kun overgået af Jakob Rinne, som jeg ikke engang ved, hvem er. Det er åbenbart OB's målmand. Let's go. Og så er det, han har overgået Jesper Hansen og Grabater. Så hvis vi nu tager ham, så har vi i stedet for 6 mil til de her to. Hvad hvis vi gør sådan her? Vi tager ham her Haraldsson, og vi tager ham her Carstensen. Jeg ved ikke engang, om de er gode, men der er mange, der har valgt dem. Så har vi præcis 0. Vi har brugt præcis alle pengene, right? Så vi kører med. Vi har ham her, Nikolaj Larsen, på kassen. Vi kører Kevin Dix, Vavro og ham her Jensen i forsvar, som ikke aner, hvad er. Vi har Gustav Isaksen, Jens Dage, Haraldsson, Carstensen på midtbanen. Op foran kører vi så O'Day, Kadri og Brumado. Skal jeg være helt ærlig og kigge på det her hold her, så ser det sgu ikke særlig godt ud. Men det handler om at være med. Det handler om at være med. Bare vi går tilbage og kigger på det her hold om et halvt år, så kan I bare se mig, der bare called it all along. Eller noget. Ja, nej, anyways. Jeg tror sgu, det bliver mit hold det her. Så ja, ligesom ja, når I, altså, eller, ja, ligesom jeg derude, hvis I går ind og sætter jeres hold, bagefter trykker bare fortsæt, så kan I vælge et navn til holdet, og I kan vælge en kaptajn på holdet. Kaptajn tror jeg sgu egentlig, jeg går med Brumado. Tænker, den er rimelig oplagt, og så skal vi have fat i et holdnavn. Og hvad bedre end selvfølgelig bare Krause FC. Så det gemmer vi, og så går vi videre. Der er så lige præcis det her med, at man kan spille med gratis, hvis du vælger den her basispakke, så kan du tilmelde dig miniligaer. Du har 3 udskiftninger i alt. Dog kan du ikke vinde nogen af præmierne. Der er nemlig præmier ved at spille med i nogle af de her miniligaer. Du kan også købe et guldhold, hvor du får ubegrænsede udskiftninger. Du kan tilmelde dig og oprette dig til miniligaer. Du får noget advarsel om skader, karantæner og så videre. Plus nogle flere funktioner. Fortrød udskiftninger, udvidet statistik, udmærkelser, manager points. Nogle lille små ting. Ekstra fede ting. Og du kan også købe det her guld plus for kun 10 kroner ekstra. Så det kan man vel egentlig lige så godt, hvis man har tænkt sig at købe et guldhold. Så kan du nemlig deltage i konkurrencer, hvor du kan vinde præmier for 25.000 kroner. Og det I så kan herfra, det er nemlig at deltage i de her miniligaer. Og rent faktisk har JK og jeg oprettet vores helt egen fælles miniliga, ligesom vi har gjort førhen. Som I kan se, så er den her relevant podcast liga hedder den. Der er link til at join den nede i beskrivelsen. Gå ind og hop med, hvis I spiller. Altså, det pointen er med at spille med i den her miniliga, er egentlig bare for hyggens skyld. For at se, hvem er den bedste til supermanager af
Well, JK og jeg ser. Der er også nogle få præmier på højkant. Der er en bold og en holdet.dk-kop. Så noget smart merchandise, bare lige for en god ordens skyld, fordi så der er et eller andet at vinde. Men mest af alt, så spiller vi egentlig bare for æren herinde. Så ja, gå ind og spil med. Der er link til den nede i beskrivelsen, som sagt. Endnu en gang tusind tak til holdet.dk for både at betale og sponsorere den her video her. Husk selvfølgelig, man skal være 18+. For at deltage inde på holdet.dk, og du skal købe det her guld plus, hvis du vil vinde præmierne og så videre. Så ja, det var faktisk det for den her video her. Mig, der har sat min lille manager. Lad os se, hvor godt det kommer til at gå. Lad mig høre, hvad I synes om holdet nede i kommentarfeltet, fordi ja, jeg har på fornemmelsen, at jeg bliver reddet midt over for alle jer, der rent faktisk ser og går op i Superligaen. Men ja, link til, ligaen, jeg skulle lige sige podcasten. Well, det kan I sgu også gå ind og subscribe til, hvis I ved det. Vores relevante podcast, let's go. Men ja, der er link til ligaen her nede i beskrivelsen. Håber at se så mange af jer som muligt derinde. Og ja, udover det, er der ikke så meget at sige, selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.